I forbindelse med besvarelsen af casen idræt og sundhed, der har jeg fokuseret på følgende faktorer: Pernilles fysiske form, træningsformer, livsstilssygdomme og idrætsbølger. I forbindelse med besvarelsen af spørgsmål 1, der har jeg beregnet hendes BMI til 17,8 og hendes kondital til 38,8 ml per minut per kilogram. Når man så sammenligner disse værdier med bilagene, så ligger hun under den kritiske grænse for undervægtig, så hun betegnes undervægtig, og hun har en middelværdi i forhold til de kvinder, der tilhører hendes aldersgruppe. Men jeg skal i virkeligheden tage tallene med et gran salt her, fordi hun er undervægtig, og hendes maksimal iltoptagelse er i virkeligheden ret dårligt. Og disse værdier kan bruges i sammenhæng med spørgsmål 2, fordi hendes fysiske form kan forbedres. Der skal hun blandt andet forbedre sit iltoptagelse og sin BMI-værdi. Og måden hun kan gøre det på, det er gennem en kombination af styrke- og konditionstræning. Der vil hun blandt andet kunne primært arbejde med de aerobe arbejdsformer, og hun vil kunne supplere og med muskelundholdenhed en form af styrketræning og aerobe arbejdsevne for at forbedre hendes konditionstræning. Og det er fordi, og de ligesom kan supplere hinanden, og styrketræning vil være en fordel i det, at hun ikke har været vant til at dyrke sport, og for at ligesom styrke hendes krop, der gør det klar til at gå igennem den her belastning. Og de sundhedsmæssige fordele vil være for Pernille, at hun vil blandt andet komme i bedre form selvfølgelig, men hun vil også forebygge nogle af livsstilssygdomme, og jeg vil fokusere på det i besvarelsen at komme ind på diabetes og hjertekarsygdomme. Ved at inddrage bilag her, der kan vi se, at ud af x-aksen HDL-kolesterol og mængden af blodprop i hjertet. Og flere undersøgelser tyder på, at det her stof, HDL-kolesterol, det kan optage kolesterol i blodet, og der vil forhindre overforkalkning. Det er, at det her stof sørger for at transportere kolesterol til leveren, hvor det udskilles. Og det vil være en klar fordel for Pernille, at hun mindsker hendes risiko for blodprop i hjertet, som er årsag til mange død i Danmark. Samtidig kan man så se her, at diabetes patienter, i hvert fald man kan sige, at hun mindsker risikoen for at få diabetes type 2, og det her bilag, det viser, at blandt andet, at diabetes type 2 patienter, de faktisk på en måde udskiller insulin, som er det her stof, som sørger for, at glukose, så blodsukker er i orden, men at sådan, det ligesom, altså de her glukosetransportører, de ikke kan kommunikere, og ligesom, altså, og ved træning, der vil der komme flere kapillærer omkring muskelcellerne, og det vil medvirke til, at forbrændingsprocessen vil ligesom blive bedre, og de her, så det vil jeg inddrage bilagene til. Besvarelsen af spørgsmål 3, der har jeg sagt, det er en ambivalent løsning, i det at der ikke er et entydigt svar på, men hvis man anskuer casen ud fra hendes fysiske form, så er det mere oplagt, at hun tilslutter den anden bølge, fordi hun er nybegynder, og hun vil kunne interagere med sine venner uanset niveau og hendes fysiske form, og her vil hun kunne træne sammen med forskellige venner. Men hvis man anskuer casen ud fra hendes befordringspræference, så vil det være mere oplagt, at hun tilslutter sig den første bølge. Fordelen her vil være, at hun ikke bryder sig om motion, og måske vil faste træningstider og det sociale skabe incitament for hendes negative tilgangsvinkel til motion, og det vil måske ændre sig gennem tiden. Og i forhold til det her spørgsmål, der vil med fordel kunne inddrage det her bilag, for at ligesom
for begrunde og forklare min, altså argumentere for min besvarelse i spørgsmål 3.